håber du gør. Jeg har været meget, meget imponeret over det forarbejde, der har været gjort. Den research, der er lavet, inden Kim K. gik på herover for lederne. Ja, og jeg vil sige, at det var det, man kalder for en hamrende fiasko. Der var ikke nogen, der tog det seriøst på noget tidspunkt. Der blev grinet stort set alle 30 minutter. Vi har simpelthen haft Kim K. til at afslutte vores arrangement i dag om ledelse for vores managers. Og det har været en helt fantastisk oplevelse. Du står for innovation, det er der ikke ansvarlighed. Jeg vil foreslå T og S. Tag sig. Når vi taler ledelse og coaching og personlig udvikling, så er der jo det her med, at vi alle sammen skal passe lidt på, at det ikke bare bliver floskler og tomme ord. Der synes jeg, at Kim K. er en fantastisk måde at få det sat på dagsordenen. Og det benyttede vi da også lejligheden til at tale om. Og så griner du. Og så tænker jeg bare, der er en, der ikke tager det seriøst. Lige nu har vi brugt Kim K. til en projektledersamling, hvor vi fortæller om vores store ambitioner omkring projektledelse, og der er det jo bare super fedt at få en Kim K. på som coachen, der lige får sat tingene i perspektiv på den vittige måde, men rigtig godt linket til det, som vi synes, der er vigtigt. Det var relevante ting, der var taget op, og de var vendt totalt på hovedet, hvilket jo egentlig giver basis for en rigtig god snak senere på dagen i dag. Så mine bedste anbefalinger til et sådan arrangement.